huske de følelser rigtig godt. Jeg føler, at jeg kommer på et tidspunkt, hvor jeg er klar til at bekræfte min tro, og acceptere ham som min herre og frelser. Jeg har gået længe og overvejet at blive døbt, men jeg fandt aldrig det rette tidspunkt indtil nu. Allerede omkring 2017 eller 18, der overvejede at blive døbt, men jeg holdt mig tilbage, fordi jeg vidste ikke, hvad troen betød for mig dengang. Men nu ved jeg med sikkerhed, at hvad troen betyder for mig, og nu ved jeg også med sikkerhed, hvem Gud er. Og jeg ved, at han er kærlig, og han er en, der passer på mig og vil mig det bedste. Og hvad kunne være bedre end at overgive sit liv til sådan en som ham? Dåben, det er så mit valg, og at sige ja til ham og træde ind i det, som han har kaldet mig til. Jeg har så valgt at blive døbt, fordi at jeg elsker Jesus. Og for mig, så synes jeg bare, at det er en vild handling, som bare beviser, også for andre, men mig selv, at jeg er klar til at overgive mig fuldstændig til ham. Fordi jeg har set, hvordan det har transformeret mit eget liv, men også bare mennesker omkring mig. Så det er sådan min egen bekræftelse på, hvem Jesus sådan er. Ja. Godt. Jamen, jeg hedder Freja, og jeg er 20 år, så bor jeg i Aarhus. Og jeg kommer fra en folkekirke, så jeg har valgt at gå i en baptistkirke i stedet for. Det har jeg fundet et fællesskabsliv og så gerne løbet for at bekræfte mig også. Astina Gatani. Tror du på, at Jesus er Guds søn, og ønsker du, at han skal være din herre og frelser? Ja. Fordi Jesus har sagt, at vi skal gøre det, og fordi du nu også selv har fortalt os alle om din tro på ham, så døber jeg dig i Faderens og Søndens og Helligåndens navn. Amen. Tror du på, at Jesus er Guds søn? Og ønsker du, at han skal være din herre og frelser? Ja, det gør jeg. Fordi Jesus har sagt, at vi skal det. Og fordi du nu også selv har bekendt din tro på ham, så døber jeg dig. Tror du på, at Jesus er Guds søn, og ønsker du, at han skal være din egen herre og frelser? Ja. Fordi Jesus har sagt, at vi skal gøre det, og fordi du nu også selv har fortalt om din tro på ham, så døber jeg dig i Faderens og Søndens og Helligåndens navn. Amen. Tror du på, at Jesus er Guds søn? Og ønsker du, at han skal være din herre og frelser? Fordi Jesus selv har sagt, at vi skal gøre det, og fordi du nu også har bekendt din tro på ham, så døber jeg dig i Faderens og Søndens og Helligåndens navn. Amen. Himmelske Far, tak for den store glæde, det er i dag, at disse 4 unge kvinder har valgt
Herre, vi lægger os alle i dine kærlige hænder og takker dig for frelsen. I Jesu navn. Amen. Hjerteligt tillykke med din beslutning om at blive døbt og derigennem sige ja til at følge Jesus. Han er den bedste ven i livet, og han svigter dig aldrig. Brovst Baptistkirke, 4. maj